I en tid, hvor der er fokus på børn og unges trivsel og vores fælles folkeskole, inviterer Tænketank Danmark den fælles skole til dialog på tværs af fag, professioner, forvaltninger og politiske niveauer. Målet med denne film er at starte en dialog om, hvordan vi sammen styrker pædagogikken i skolen. Vi ønsker, at alle, der arbejder med børn og unge i den fælles skole og i deres frie tid, vil finde inspiration til at deltage i debatten. Hvordan bør lokal ledelse af skoler og institutioner inddrage forskellige fagligheder? Som skoleleder så skal man være opmærksom på at få, øh, få signaleret, at alle faggrupper, der ikke er på skolen, er, har, øh, er ligeværdige. Og det vil sige, at man kan ikke som lærer eller pædagog fraskrive sig et samarbejde. Øh, og det kan man ikke, fordi det er noget, skoleledelsen har besluttet. Så det er en forudsætning. Det er måske i virkeligheden det allervigtigste, fordi det gør, at hver gang vi har en samtale med enkelte medarbejdere eller flere medarbejdere, så det er det det spor, vi hele tiden taler ind i. Det er altså den fælles opgave. I det øjeblik, man som ledelse signalerer, at uh, her er et ligeværd, eller her er en samling af de ledelsespersonager, der, uh, der er rundt om hele barnets liv, ja, så giver det en afsmittende effekt. Mit råd til ledere, på en, hvis man tager en lokal skole eller en lokal kommune for eksempel, det er, at man i skolens ledelse har de forskellige fagprofessioner med i ledelsen til at kunne lede de fagligheder, som de er ledere for. Der tror jeg, at man som leder skal gå forrest i forhold til at skabe muligheden for, at fagprofessionerne kan samarbejde med hinanden, har tid til at snakke med hinanden, kan planlægge undervisningen, kan udføre undervisningen og kan evaluere undervisningen sammen. Og jeg tror også, at vi som tværprofessionelle skal lytte på vores ledere, når de siger, at det er vigtigt, at du åbner din dør ind til din egen praksis og fortæller, hvad er det, jeg har brug for her, og bliver nysgerrig på din kollegas praksis for at høre om, hvilke muligheder har jeg i samarbejde med dig. Og det er os som voksne, som skal forandre det, vi gør, for at børnene kan inkluderes i den klasse, hvis det er klassefællesskab, vi snakker om. Måske skal vi begynde at snakke om fællesskaber generelt men at vi sammen kan bruge hinandens fagligheder til at give hinanden feedback på, hvad kan jeg gøre anderledes for, at barnet kan forandre sig. Ledelse skal først og fremmest tænke på at være synlig. Men ledelsen skal ikke kun være synlig der, ledelsen skal også være synlig i samfundet og se, hvad der rører sig. Hvad, hvad, hvad fungerer herude, og hvad bliver der talt om? Hvis man siger, at pædagogik bevæger sig i et spændfelt mellem teori og praksis og empiri, så kan man jo sige, at praksis ændrer sig hele tiden. Børn ændrer sig hele tiden. Hvad skal kommunale ledere tænke på fremover politisk og forvaltningsmæssigt? Politikere på lokal niveau skal være meget opmærksomme på, hvad det er, de egentlig ønsker udmyndet i forhold til de folkeskoler, som er i vores kommunale områder. Noget af det, som, som, som kan spænde benen, det er jo, hvis forvaltningen har en, går en vej, og, og, og politikerne måske i virkeligheden kommer til at gå en anden vej, altså hvor det ikke er, er samstemmende, så skal man være nysgerrig på, hvad er det, der sker. Altså lige så vel som en skoleleder skal signalere ud, at det her er et fælles opgave. Vi forventer, at lærer og pædagoger arbejder sammen, og fordi det er det samme børn. Selvfølgelig skal skolen lykkes med at kunne sende nogle elever videre i nogle ungdomsuddannelser og på sigt bidrag til et arbejdsmarked, men de har også en en stor interesse i at sikre at de medborgere de så er med til at at uddanne eller udvikle, at de i virkeligheden har nogle gode oplevelser, gør sig nogle gode erfaringer med at være i større fællesskaber, som også er lærende fællesskaber, og det kunne man jo som sådan godt oversætte skolens praksis til, at det er at indgå i nogle lærende fællesskaber, og det er der, hvor vi øver børnene i at deltage forpligtende. Jeg er sikker på, at de fagprofessionelle, som arbejder i skolen, er gode til det arbejde, de, de, udfører, og de skal have mulighed for at kunne udvikle på det. Men det kræver selvfølgelig også ressourcer. Ressourcer er altid kedeligt at snakke om. Men jeg tænker, at vi som fagprofessionelle skal prøve at forandre strukturen i den måde, vi tænker skole på i hverdagen. Og så prøve at på en eller anden måde at work smartere og not harder. Vi taler jo om, at alting accelererer lige nu. Der er mere fart på, end der nogensinde har været. Og den acceleration kræver jo også, at man er villig til at kigge ind i, hvad kan vi gøre for, enten hvis det er det, man vælger at følge med den, eller at bremse den op, hvilket jo nok vil være min er mit bedste råd, at vi bremser lidt op. Ikke? Så, så vi er jo nødt til at gå ind og se på, hvad der sker i samfundet som et hele. Men så skal vi jo selvfølgelig inddrage alt alt personale, som nu er på skolen og i alle andre institutioner, inddrage og lave den her samtale om, hvad der skal ske, og ikke holde fast i alt det, som vi gjorde for mange år siden, fordi sådan er verden bare ikke længere. Den er ikke som for mange år siden. Du kan læse mere på tænketankdanmark.dk